Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til noget af en speciel video i dag. Det bliver en ren infovideo, jeg lige skal sige det med det samme, der kommer ikke til at være noget gameplay eller noget som helst i den stil. Men derfor synes jeg stadigvæk virkelig, at jeg vil ikke anbefale jer at se med her, fordi det her det kan blive noget af det mest spændende. Måske det mest spændende projekt, jeg nogensinde har startet op i hele mit liv. Og det er altså, som I kan se på titlen, en helt ny e-sports organisation. Et helt nyt e-sports hold. For jer, der ikke helt præcis er med på, hvad jeg mener, så er det egentlig ligesom... For mange af jer, der følger med i FIFA, community og så videre, e-sports FIFA, I ved, at der er mange forskellige hold. Der er jo Tricked, og der er Wicked, og der er Ace Booma, you name it, Ambush selvfølgelig, som JK er medlem af også. Så mange forskellige e-sports hold, og nu har jeg besluttet mig selv for, at jeg vil prøve at starte mit eget op også, fordi det føler jeg ligesom godt, jeg har ressourcerne, og jeg har motivationen til at starte op. Så det er altså det, jeg har gjort. Så først og fremmest vil jeg bare lige sige til alle jer derude, at det har virkelig været noget af en opstart allerede. For jer, der følger med på min Twitter, som der er længe siden i beskrivelsen, I vil måske allerede vide, at vi allerede har signet en enkelt spiller. Vi har faktisk signet lidt flere spillere end det, men det kommer jeg ind på lidt senere. Den allerførste spiller, vi har signet til holdet, det er altså en, der hedder Andreas Kålby. Og der er nok nogle af jer, der ved, men der er også nogle af jer, der måske ikke ved, hvem han er. Han er altså faktisk officielt nummer 30 på den danske rangliste i FIFA. Og det vil altså sige, det er ikke bare sådan en lille random spiller. Man har fundet, det er altså en, der har været til turneringer før, og kommer faktisk langt til nærmest hver eneste turnering, han deltager i. Alle ting af dem, der kommer længst. Det er altså som sagt Kålby, som der er også link til hans Twitter nede i beskrivelsen. Nok en af de, nok, altså det er uden tvivl det største navn, vi har på holdet selvfølgelig. Og jeg glæder faktisk virkelig til at se, hvad vi kan få ud af det. Men i hvert fald det, at vi har fået ham på holdet, det synes jeg viser vores ambitioner med det lidt. At vi ikke bare sådan tænkt os og sådan... hente et par spillere til, og så er det bare det. Altså, vi vil virkelig ud og have det bedste af det bedste. Så det er altså det, vi blandt andet har gjort med Kålby. Så ja. Yeah. Nu er det i hvert fald den første ting, jeg vil sige, det er, at vores holdtrøjer, de er altså sponsoreret af dem, I nok kender, som jeg har, fordi jeg har fortalt jer om dem før en lille smule. Det er altså Tempi. Et nyt dansk, hvad kan man sige, brand, eller et nyt dansk sportstøjsmærke. Det er altså Tempi, som I kan se her. Tid står lige her for Tempi selvfølgelig. Og det her, det kommer altså til at være vores holdtrøjer, dem som vi kommer til at spille med til turneringer og så videre. Jeg synes, de er mega dejlige, mega lækre og så videre. Og selvfølgelig så kan jeg også købe de her trøjer selv ved Tempi. Der er link til dem nede i beskrivelsen, og I kan få... Jeg bruger bare kun Krause 10, så får I 10% rabat også, men det har jeg sagt mange gange. Det er sådan ikke det, den her video kommer til at handle om. I hvert fald planen med det er, at vores logo kommer til at være her. For jeg der ikke ved, hvordan vores logo ser ud, så ser det sådan her ud. Rigtig, rigtig, rigtig lækkert logo, designet af min fætter, og det skal selvfølgelig også lige nu at sige, at den her organisation er ejet af mig selv og min fætter, som altså hedder Mark. Han har faktisk været med i en af mine videoer før for lang tid siden. Så ja, han har altså designet logo, det kommer til at være herpå, og så kommer vi til at have nogle sponsorer herpå, der kommer til at være, hvad hedder det, navn om bag på ryggen her selvfølgelig af vores spillere, naturligvis, men det kommer vi til på et andet tidspunkt. I hvert fald, som sagt, Kålby er den første spiller, vi har signet til holdet, og den anden spiller, vi har signet til holdet, det er altså en, der hedder Anders Hansen. Han var med i Kolding Storcenter, som der var for et par uger siden. Faktisk kun en uge siden, tror jeg det var. Et par uger siden var det, ja. Hvor han var med til den turnering. Det var han, så vidt jeg ved, hans første turnering. Måske nogensinde, i hvert fald rigtig lang tid, og han kom hele vejen til 8. hvor han desværre røg ud til Shiny, som skal spille med i WoW League næste år. Så det, altså, det er ikke bare sådan en random en, han røg ud til, og han røg endda også kun ud 2-1. Så i hvert fald virkelig, virkelig spændende spiller også. Og det er også lidt det, vi kommer til at fokusere på med den her organisation. Det bliver ikke bare, at vi skal ud og have alle mulige vilde spillere. Jeg skal ikke bare ud og signe et helt nyt superhold. Som sagt, selvfølgelig med det med, at vi signer Kålby og så videre. Altså, vi vil gerne vise ambitioner, men vi vil samtidig også gerne vise, at vi vil gerne have de ukendte spillere. Kan man tillade sig at sige det? Spillere, som der er måske mange af derude, der faktisk slet ikke kender, men som jeg personligt har set spille, som jeg ved, der er potentiale i. Og det er også noget af det, jeg kommer til at kigge ud fra, når jeg skal... Hvad kan man sige? Jeg skal signe nye spillere til holdet. Det kommer til at være spillere, jeg har set spille. Spillere, jeg ligesom vurderer, hvor jeg tænker, okay, passer de ind? Og det føler jeg i hvert fald både Kålby og ham, den nye Anders Hansen, også gør. Anders Hansen er der selvfølgelig også link til nede i beskrivelsen, hans Twitter. Så gå ind og følg dem begge to. Og sidst men ikke mindst, så er der en sidste spiller, vi har på holdet faktisk også. Han var den allerførste spiller, som vi signede for lang tid siden. Det var inden jeg gjorde hele det her projekt officielt. Han var også med i Kolding. Og han desværre røg ud i første knockout-runde til Bank, som mange af jer nok kender. Han er træner i Sørby e-sport. Røg desværre ud 2-1 til ham, hvor han lukkede målet ind i 90. minut, eller hvad hedder det, 120. minut. Meget uheldigt, men han klarede det i hvert fald rigtig, rigtig fint. Og ham er der naturligvis også link til nede i beskrivelsen. Der er link til hans Twitch i hvert fald. Gå ind og følg den, for han streamer nogle gange derinde i hvert fald. Så ja,
Så det er sådan set lige, hvad kan man sige, den korte forklaring på det hele. Altså, vi har fået startet den organisation op, vi har fået lavet logo til det, vi har fået sponsoreret trøjer til det, og der skal snart logoet på trøjerne. Der kommer til at være navn bagpå, og vi kommer til at have sponsors. Lige nu har vi faktisk allerede en enkelt sponsor, som er, hvad hedder det, Nasati. Jeg er ked af, hvis jeg ikke udtaler det rigtigt. Som er et nyt dansk, hvad kan man sige, energidrik firma. De producerer simpelthen energidriks. Og der er faktisk måske nogle af jer, der har set dem i brosen før eller så videre, der sælger de dem i hvert fald. Så dem, det vil sige, det er vores første sponsor, og lige nu er vi sådan set på udkig efter flere sponsorer, så jeg ved ikke, hvor mange, der er nok ikke nogen, der lige er i spidsen for en eller anden stor sponsor, der sidder og ser den her video nu, men måske hvis I kender nogen, eller måske hvis I sidder derude rent faktisk og ser den her video, og kunne tænke jer at sponsorere nogen, så kan I være velkommen til at skrive til os. Der er link til vores kontakt-email nede i beskrivelsen. Den hedder creativegaming.org/gmail.com. I skal være velkommen til at komme med tilbud, med sponsortilbud, fordi så vil vi meget gerne diskutere dem med jer. Og det, man kan selvfølgelig sige, at det vil også hjælpe organisationen meget i hvert fald. Så hvis det er, I kender nogen, eller I selv sidder derude og har et eller andet firma, I kunne tænke jer at sponsorere, et dansk nyt e-sports hold, så skal I være velkommen til at skrive, som sagt. Så ja, nu så tænker jeg, er der sådan mere sådan helt stort, jeg kan sige. Udover selvfølgelig det med, jamen altså, vi har signet, altså vi har spillerne under kontrakt, de tre spillere, vi har på holdet indtil videre. Vi er aktivt på udkig efter flere. Lige nu har jeg sådan set fint med de tre spillere, vi har. Men jeg vil altid gerne, hvad kan man sige, være åben for at signe flere spillere til holdet, hvis, hvad kan man sige, at de passer ind. Hvis jeg føler, de passer ind, hvis jeg har set en spiller, jeg tænker, ham der, han kunne faktisk være en fin addition til holdet. Så det er sådan set mere eller mindre planen med det hele. Hvis I har lyst, så skal I være velkommen til at gå ind og følge organisationen på Twitter også. Der er link til den nede i beskrivelsen. Vi hedder også bare Creative Gaming, og så kommer vi så til at hedde @creativeesport på Twitter, hvor vi kommer til at poste updates med alle mulige ting, der kommer til at ske. Så man kan sådan set sige, at ja, Ultimate Team 17, ikke Ultimate Team, sådan FIFA 17 er så småt ved at dø ud, og der er ikke så mange turneringer tilbage, men i FIFA 18 er vores mål sådan set at gå all in på det her. Virkelig komme ud og få prøvet nogle ting af, få signet nogle spillere, lad os se, hvad det her projekt det kan blive til, fordi jeg har virkelig, hvad kan man sige, store forventninger til det. Jeg tror faktisk virkelig, at det her det kan blive utroligt godt. Så i hvert fald sidder jeg igen og tænker nu, er der virkelig andet spændende, jeg mangler at sige? Det tror jeg faktisk som udgangspunkt ikke, at der er, men i hvert fald, hvis der er noget, jeg har misset, så er noget, I kunne tænke jer at spørge som, jeg kan lige sige det med det samme, alle mulige spørgsmål vedrørende kontrakten, og hvad spillerne tjener osv., det vil jeg slet ikke komme ind på, det er fortroligt, det er noget, jeg helst gerne vil holde for mig selv, fordi altså, det er jo ikke, altså, det ved I nok også selv, altså, jeres forældre går heller ikke bare lige ud og siger til folk, hvad de tjener osv., det er meget personlige oplysninger, og det er helst ikke noget, vi bare lige sådan vil smid ud blandt alle jer, der ser videoen her, så det kan jeg desværre ikke svare på, men hvis I har nogle andre spørgsmål vedrørende organisationen, så skal I være velkommen til at skrive noget i kommentaren, eller skriv til mig, send et tweet til mig personligt, eller til selve organisationen, og så skal jeg prøve så godt som jeg overhovedet kan, og svare på spørgsmålene. Men udover det, så tror jeg faktisk, at det var det. Jeg vil i hvert fald sige, som sagt, jeg er virkelig spændt på at se, hvad det her det kan blive til. Jeg glæder mig faktisk virkelig til at komme til næste turnering. Forhåbentlig se en masse af jer også derude. Som altid, altså, det ved I nok godt, fordi JK, altså jeg har set JK og Mats Flux med det osv., men hvis I kunne tænke jer at tage til FIFA-turneringer og prøve at møde nogle af mig, eller Opinji, Mats, JK eller andre YouTuber eller større FIFA-spillere, der også kommer, så kan jeg virkelig ikke anbefale det nok at tage til de her turneringer, for det er så hyggeligt, det er så hyggeligt at prøve. Selv en som mig, der er så skrald til FIFA. Det er bare sjovt at spille med stadigvæk, fordi du møder folk, og det er generelt bare et virkelig hyggeligt community at være en del af. Og selvfølgelig også, så kan I som sagt komme og møde nogle af os, I kan få taget billeder osv., det vil vi med glæde gøre, og der snakker jeg ikke kun for mig selv, men for alle os spillere og YouTuber, der er til de events. Vi vil så gerne hilse på jer alle sammen. Så i hvert fald, det var sådan set det. Mere eller mindre, jeg håber virkelig, at I har set hele videoen fra start til slut. Hvis I har set hele videoen fra start til slut, så skud ud til jer i hvert fald. I er the real MVPs. Udover det, så tænker jeg faktisk ikke, der er så meget andet at sige, og det er tredje gang, jeg siger det nu. Men ikke udover, at jeg som sagt bare virkelig glæder mig til at se, hvad det kan blive til. Hvis I er lige så spændt på det, som jeg er, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på videoen. Altså, lad mig høre, hvad I synes om det hele. Og så håber jeg, at I vil følge os alle sammen og støtte os på den her, hvad kan man sige, rejse, vi begynder at tage, det her nye store projekt, vi kommer til at tage hul på. Så ja,
endnu en gang vil jeg bare lige sige, følg os alle sammen på Twitter, følg organisationen, følg vores tre spillere, følg mig, følg min fætter, og følg også vores ene spiller, der er på Twitch, fordi han streamer en gang imellem. Og glem ikke mindst også at tjekke dem her, Tempi, ud. Jeg kan virkelig ikke takke dem nok, fordi jeg spurgte dem faktisk, sådan, om de kunne tænke sig at sponsorere, og de var meget sådan, jo, havde åbent omkring det, de sendte os nogle trøjer osv., og for det vil jeg bare gerne sige, hvis jeg for Tempi sidder til den her video, virkelig stor respekt for det, tusind tak for det, og det er også derfor, jeg vil virkelig anbefale jer alle sammen at gå ned og tjekke dem ud nede i beskrivelsen. Virkelig billige trøjer, og virkelig fede trøjer, også virkelig behagelige trøjer at gå i, og som sagt, man kan jo få 10% rabat, så why not? Men i hvert fald udover det, så tænker jeg faktisk for fjerde gang, ikke? Der har jeg andre at sige end tusind tak, fordi er det som alle sammen, hvis I nød videoen, og hvis I er spændt på det her projekt, så kan du selvfølgelig ikke smide et like på den. Subscribe til I vil se mere. Og vi ses!